Godt, Nana. Godt, Nana. Kom så, Nana. Nana, rundt om hende, Nana. Rundt der. Kom så, Nana. Nana, på rundt om hende. Det bliver rundt lige tiden. Næste kamp, Jakob Petersen, Kastrup Karate-klub mod Michael Stampe, Roskilde Karate Center. Kom så, Nana, rundt om hende. Nana, rundt om hende. Nana, kom så. Rundt. Ja, det er godt, Nana. Kom så, Nana. Pres. Nana, træk vejret. Træk vejret. Du skal have de arme op, Kasper. Ja, hold armen op, Nana. Hold armen op. Sådan der. Det er godt, Nana. Kom så, Nana. Kom så, Nana. Flere stød. Nana, kom rundt om hende, og så er det højt slag. Godt. Nana, prøv at stå dybt. Dybe slag, Nana. Kom så, Nana. Nana, kom så. Nana. Træk vejret. Så træk vejret, Nana. Den er roligt. Kigge bare. 2 minutter strækkelse. Sådan der. Kom så, Nana. Ja, han skal kæmpe. Rundt om din modstander, Nana. Rundt om. Fortsæt, Nana. Fortsæt, Nana. Den er ikke stoppet endnu. Fort. Kom så, Nana. Sådan, Nana. Kom så, Nana. Nana, kom ind med nogle knæ. Nana, kom ind med nogle knæ. Knæ, for at der er plads. Lav noget plads med nogle knæ. Sådan der. Ja, godt, Nana. God kombination. Kom så, Nana. Nana, rundt. Rundt om din modstander. Sådan. Ja, sådan der. Du vender rundt, Nana. Du skal rundt hele tiden. Hele tiden rundt. Han har fået udsigtet med dit spark der. Det er nogle frontspark. Nana, gå rundt om hende. Du skal ikke begynde med den boksen. Gå rundt. Rundt om din modstander. Frontspark. Kom så, Nana. Lav noget plads rundt om hende. Rundt om. Kom så, Nana. Ind og presse. Nana, rundt om hende. Kom rundt om hende. Sådan, Nana. Kom så. Fortsæt, Nana. Sådan der. Kom så, Nana. Op med hænderne, Nana. Op med hænderne. Kom så, Nana. Fortsæt. Fortsæt. Du skal fortsæt. Fortsæt, Nana. Fortsæt, Nana. Sådan der. Fortsæt, Nana. Nana, vi skal blive. Kom så nu. Nana, Nana, fortsæt nu. Du skal fortsætte nu. Kom så, Nana. Slå. Nana, knæ og frontspark. Kom så ind og presse. Du skal ind og presse, Nana. Kom så. Kom så, Nana. Du Kom kan så, op. Nana. Fortsæt. Kom nu, Nana. Kom nu, Nana. Kom så, Nana. Fortsæt. Fortsæt.
sammen.